Hej og velkommen til tutorialen, hvor vi laver Flappy Bird. Først og fremmest så går vi ind og laver et nyt projekt og kalder det Flappy Bird. Man kan selvfølgelig selv bestemme navnet, men jeg kalder mit for Flappy Bird. Projektet vil nu starte op, og vi vil se hovedskærmen foran os. I Flappy Bird i mappen Flappy Bird er der en hel masse forskellige baggrunde, forhindringer, jord og spillere, I kan vælge imellem. I behøver ikke at begrænse jer til mit valg, I kan vælge lige præcis hvad for en I har lyst til. Det første vi gør, det er at gå ind og vælge en baggrund. Jeg vælger den standard Flappy Bird baggrund og importerer den som en background. Vi kan se, at baggrunden er en anelse lille. Det kan vi fikse ved at gå ind i Edit Background og så ændre på backgroundens height højde ved at gå ind under Transform og Stretch. Vi vil gerne have, at baggrunden er 720 pixels høj. Vi sætter kvaliteten til Excellent og trykker OK. Nu har baggrunden ændret størrelse, og vi er meget tilfredse med den. Det er jeg i hvert fald. Så går vi ind og laver vores rum, så vi kan putte baggrunden ind på rummet. I vores rum, der kan vi se, at som standard kommer man ind i Settings, og i Settings kan man sætte et rums højde og bredde. Det er bredden vi ser først, og højden vi ser bagefter. Vi vil gerne sørge for, at vores rum har 720 i højden og 480 i bredden. Altså cirka den samme størrelse som en telefonskærm. Derefter går vi ind under Backgrounds, hvor vi nede under vores No Background trykker på den blå og trykker på den baggrund vi gerne vil benytte os af. Altså den baggrund I har valgt. Så trykker vi OK eller flueben oppe i hjørnet. Herefter vil vi gerne ind og hente en forhindring. Jeg vælger den normale grønne forhindring fra Flappy Bird, og den skal selvfølgelig importeres som en sprite. Her kan vi se, at forhindringen er en sammensætning af to forhindringer. Som vi ved fra før, er det vigtigt, at vi sætter Precise Collision på ting, fordi ellers vil vi få en kollisionsmaske, der så sådan her ud, hvor man ville kollidere, hvis man forsøgte at komme igennem rørene. Hvis vi sætter Precise Collision, vil dette ikke være tilfældet mere. Trykker OK. Man kan også få Precise Collision til og fra ved at trykke her. Men jeg trykker på Modify Mask, valgte Precise og trykker OK. Derefter sætter jeg centeret i midten af vores to rør, sådan så vi nemt kan sætte vores rør i vores rum. Så trykker jeg OK. Derefter vil vi gerne have vores spiller ind. Vores spiller er i mit tilfælde Flappy Bird, som jeg trækker ind. Den skal også importeres som en sprite. Her sætter jeg også vores origin til at være centrum. Til sidst trækker jeg også noget jord ind. Det er her. Jeg vælger standard jorden fra Flappy Bird. Trækker den ind. Og vælger den som sprite. Denne her lader jeg Oregon blive i 0,0. Det gør jeg på grund af, at det er mest praktisk. Yes. Det næste vi skal have gjort. Vi skal have lavet vores første objekt. Til at starte med vil jeg lave et objekt til spilleren. Jeg bruger min naming convention, hvor jeg har obj underscore, så hvad objektet hedder. Jeg kalder mit spillerobjekt for player. Det er vigtigt at vide, at GameMaker kan ikke lide A, Y og O i navne på objekter og ting. Vi kan se her, den her baggrund hed før baggrund blå. Den har ændret det til baggrund BL underscore.
Vi vælger vores Flappy Bird som vores spiller, og Flappy Bird skal have et create event. Det er altså det event, der sker lige så snart, at vores Flappy Bird bliver sat i verden. Vi vil sørge for, at vores Flappy Bird bliver påvirket af en tyngdekraft. Den her med de 2 pile hedder set gravity, altså set tyngdekraft. Directionen er enten 270, som betyder, at vi går 270 grader til højre. Det vil altså sige, først så går vi op, det er 90 grader, så går vi til venstre, det er 180 grader, så går vi nedad, det er 270 grader. Vi kan også gå negativt 90, altså 90 grader med uret, og det går også nedad. 270 grader er directionen, eller retningen, som gravity skal påvirke os i. Og vores gravitation skal så være 1. 1 er en rigtig god gravitation, fordi at gravitation går rigtig hurtigt. Eller tyngdekraften går rigtig hurtigt. Så hvis du sætter tyngdekraften for højt, vil du simpelthen ikke kunne følge med. Men omkring 1, 0,9, 1,1 og sådan noget, det er også fint. Men man skal helst ikke gå for højt op, fordi så bliver det alt for voldsomt, alt for hurtigt. Vi trykker OK til spilleren, og så sætter vi ham ind i rummet ved at dobbeltklikke på det. Vi går ind under Objects og prøver at sætte vores spiller. Trykker flueben, og så prøver vi at starte spillet. Så vi kan se, at vores spiller påvirker tyngdekraften og falder til bunds meget hurtigt. Trykker kryds. Nu vil vi gerne sørge for, at vi også kan få vores spiller op igen. Det gør vi ved at klikke på skærmen, ligesom i Flappy Bird, hvor man bare skal klikke for at få spilleren til at hoppe. For at lytte til, at man klikker på skærmen, skal vi lytte til et af musens event. Det er et mouse event. Alle de her events ude i starten af mouse, det har noget at gøre med, om du klikker på selve på selve spillerens sprite. Hvis du for eksempel klikker med venstre knap, eller hvis du presser knappen ind og sådan noget, så handler det alt sammen om, hvis du gør det på lige præcis Object Players sprite. Hvis du gerne vil lytte på hele rummet, skal du gå ned i Global Mouse. Her vælger vi så Global Mouse Pressed, altså når du trykker med venstre multitast, hvilket som helst sted i rummet, så skal det her event ske. Det vi så gerne vil have, der sker, det er, at vi vil gerne have, at den vertikale fart, vores spiller har, den bliver ændret. Det er den her pil, der er stiplet nedad. Da vores GameMaker rum er en spejling af et koordinatsystem, hvor 0,0 ligger op i venstre hjørne, og det højeste y-værdi ligger nede i bunden, så vil vi gerne have, at vi går mod 0,0. Det vil altså betyde, at vi skal have den vertikale fart til at være negativ. Vi sætter den til minus 10, fordi det passer rigtig godt i forhold til spillet. Vi prøver at afspille rummet igen, og vi vil så kunne se, at vi faktisk kan få spilleren til at hoppe. Og det er fantastisk. Vi har jo næsten Flappy Bird. Nu mangler vi bare nogle små ting. I Flappy Bird skal man forstå, at det ikke er fuglen, der bevæger sig, men det er faktisk alt andet end fuglen, der bevæger sig. Fuglen går kun op og ned. Så for at få baggrunden til at bevæge sig, går vi ind under Backgrounds, og så er der en, der hedder Hor Speed. Det betyder horisontal speed, eller fart i det horisontale rum, altså en rette rum. Vi kan ændre på den her til at gå mod fuglen. Hvis vi får rummet til at gå mod fuglen med
3 i speed, så betyder det altså, at vores baggrund langsomt vil gå hen mod fuglen, og det vil give indtryk af, at fuglen bevæger sig fremad. Som man kan se her, så giver det en illusion om, at fuglen faktisk bevæger sig fremad. Det næste vi vil gøre, er at lave vores næste objekt. Vores næste objekt er vores jord. Vi kalder den OBJ ground. Den skal have spritet for vores jord. I vores jord, så vil vi gerne lave et create event også. Men create eventet hos jorden er, at vi gerne vil sætte den horisontale fart på jorden. Altså få jorden til også at bevæge sig. På den måde skaber vi også illusionen om, at fuglen flyver fremad. Vi vil gerne have, at jorden bevæger sig -5 i horisontal fart. Det betyder altså, at vores jord bevæger sig lidt hurtigere end baggrunden. Derudover, det her gør vi til at starte med. Så sætter vi vores jord ind. Det gør vi ved at trykke for hver enkelt lille firkant. Sætter vi en jord ind. Bum. Så trykker vi afspil. Vi kan nu se, at jorden også bevæger sig, og det ser rigtig godt ud, men jorden forsvinder jo. Og det er jo ikke det, vi ligesom var interesseret i. Vi var interesseret i, at jorden skulle blive ved med at være der. Så hvordan løser vi det? Vi bruger et event, som ligger inde under Other. Der er nemlig et event, der hedder Outside Room. Outside Room, den tjekker, om objektet har bevæget sig ud af rummet. Hvis det er tilfældet, så vil vi gerne have, at objektet dukker op på den anden side. Det gør vi ved at bruge den her wrap screen, og den skal være sat horisontalt, som den er som standard. Det betyder, at når objektet forlader rummet, så bliver det kastet over på den anden side. Effekten er som følger. Vi får altså jord hele vejen igennem. Men vi kan godt se, at der er et lille hul i jorden. Det er faktisk fordi, at som jorden bevæger sig ud her, så bevæger jorden jo så også ind her. Og den vil ikke blive kastet over på den anden side, før den har forladt rummet helt. Så en nem måde at løse det her på, er ved at placere et ekstra stykke jord uden for rummet. Så OK. Så kommer den op og spørger, om den skal fjerne det her stykke rum, da det nu er, et stykke jord, da det nu er uden for rummet. Det siger vi selvfølgelig nej til. Vi vil nu få en jord, der ser ud som om, at den simpelthen bare er uendelig lang. Det næste, vi gerne vil have, det er jo vores udfordringer. Der kalder jeg den OBJ Pipe. Og jeg vælger vores sprite. OBJ Pipe skal også have et create event, hvor den bevæger sig hen imod os, ligesom vores ground. Vi sætter den altså til -5 i fart. Og derudover skal vi også have vores outside room, som wrapper content. Altså at vores pipes også dukker op på den anden side, når vi er færdige. Bum. Så går vi ind i rummet og laver nogle pipes. Vi vil gerne have en pipe der, vi vil gerne have en pipe der, og vi vil gerne have en pipe der. Sådan. Sådan der, ja. Og nej, den skal ikke slette objekterne stadig. Så nu kan vi se, at den laver uendelig mange pipes. Selvfølgelig er der ikke noget kollision med pipesene, men det vil vi kigge på bagefter. Noget vi vil kigge på nu nemlig, fordi vi vil gerne have, at hvis spilleren kolliderer med objekt ground, så skal spilleren dø. Det gør vi med et destroy. Så destruerer vi os selv.
Det samme sker, hvis spilleren rammer op i et pipe, så skal den også dø. Ved at fortælle, at den bare skal destruere sig selv, så kan vi sørge for, at vi samler alle de ting, der fortæller, hvordan en spiller skal dø, et sted. Og det gør vi inde under Destroy-eventet. On-Destroy. Så snart at objektet bliver destrueret, bliver det her event kaldt. Og det event skal gøre, at vi under main 2 skriver en besked. Du døde. Jeg kan ikke stemme. Døde. Og genstarter spillet. Nu kan vi se, at vores spil virker. Og hvis man rammer et rør, dør man. Og hvis man rammer jorden, dør man. Desuden kan vi også se, at vi skal have Precise Collision på vores fugl. Det gør vi ved at gå ind i spriten og trykke på Precise Collision Checking. Og trykke OK. Yes. Det næste vi skal have gjort, er at vi skal have lavet banen lidt mere spændende. Vi kan godt se, at vores rør har fuldstændig samme position hele spillet igennem. Og det bliver et ret kedeligt spil i længden, hvis ikke at der er noget variation. Det gør vi på følgende måde. Vi gør, at når et rør er outside room, så wrapper vi først horisontalt, og derefter så vil vi gerne sætte vores y-værdi. Y-værdien er den position, som objektet har på y-aksen, altså der, hvor objektet er herimellem. Den vil vi gerne ændre på. Så det vi gør, det er, at vi går ind i den her set variable, og sætter y til en random underscore range, og så sætter vi den mellem 150 og room underscore height minus 150. Det vil sige, at den sætter y til en værdi mellem 150 og rummets højde minus 150. Altså vi giver et stykke på 150 pixels, som vi reserverer til, eller som vi sørger for, at den ikke kan være indenfor midten af rørene, vel og mærket. Så hvis vi nu starter spillet, så vil vi kunne se, at vores rør, det er måske 150, er måske endda for lidt, kan vi se her. Så vi sætter den til 200 i stedet for. Og 200. Fordi vi kunne se toppen af røret, og det er jo ikke så praktisk. Sådan der. Yes. Og det blev næsten også umuligt der. Det kan godt være, at vi skal have den lidt bling, bling, bling. Yes. Nej. Nej. Ja. Så nu har vi vores eget lille spil her. Nu mangler vi bare pointene. For at lave point, skal vi simpelthen ind i vores pipe igen. Herinde i vores pipe, så vil vi gerne lave vores egen lille variabel. Vi har indtil videre leget med de variabler, som GameMaker selv laver, altså x-koordinater, y-koordinater, horisontal speed og vertikal speed og gravity og lignende. Men vi kan faktisk også selv lave vores egne variabler. Det gør vi ved at bruge samme metode, som når vi ændrer på f.eks. y-værdien. Vi trækker simpelthen en set-var ud. Her vil vi gerne sætte en variabel, som der hedder points. Og points vil vi gerne sætte til
E. Sådan der. Inde i outside room, der vil vi, nej, det venter vi med. Vi laver så et step event. Inde i step eventet vil vi gerne tjekke, om y er mindre end objekt players, og ikke s, player y værdien. Og det gør vi ved at ændre equal to til less than. Her så den her testvariabel vi bruger. Så lige nu tjekker vi, hvis y er mindre end object players y, det vil altså sige, hvis at røret er på den anden side af spilleren, så vil vi gerne gøre noget. Og det vi gerne vil gøre, det er, at vi vil gerne sige, at score, altså vores score indtil videre, der bliver lagt points til score. Det betyder, at variablen points bliver lagt oven i score. Det gør vi ved at sige relative hernede. Derudover vil vi gerne sætte points til at være 0. Det betyder, at en gang vil den sætte værdien, eller vil den ændre på værdien score ved at lægge 1 til, og derefter vil den bare lægge 0 til. Yes. Så det betyder, at vi nu får point per gang vi kommer igennem en pipe. Vi kan prøve at kigge ved at sige, at vi går ind i object player her, og så laver vi et nyt draw event. Det er et draw GUI, altså graphical user interface, vi gerne vil bruge for at tegne vores score op. Og det kan vi gøre ind under score, og så er det den her med den grønne firkant rundt om, som vi gerne vil trække ind. Det er i 10,10, vi gerne vil tegne vores score op. Jeg kan se hvad problemet er. Vi kommer til at bruge y-værdien i stedet for x-værdien. Det er selvfølgelig x vi skal benytte os af, og ikke y. Fordi y er den her akse der går op og ned, hvor x det er den akse der går på horisontalt. Så der fik jeg lige lavet en fejl. Nå, skidt pyt. Vi prøver der bare igen. Så kan vi se nu, at når vi kommer igennem et rør, så får vi et point. Og så kan vi også se, at når vi så er kommet igennem 3 rør, så får vi ikke flere point. Og det er simpelthen fordi, at hvert rør bliver genbrugt. Og nu har vi jo sat points til at være 0. Så kan den jo ikke give point mere. Den måde vi løser det på er at gå ind i outside room, og så også sætte points til 1 inde i outside room, og det er inde i pipen vi gør det. Bum! Så er den sat igen, og vi kan nu se, at vores point vil stige også efter 3 pipes. Okay. Prøv lige igen. Jeg er ikke så god til det her. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 point. Perfekt. Vi har altså nu lavet et Flappy Bird spil, hvor vi kan tælle point. Flappy Bird spillet er faktisk slut nu. Vi kunne importere lyde, men det vil jeg lade jer om. Vi gennemgik hvordan man satte lyde ind i sidste omgang. Jeg kan lige give jer et hint i det mindste. Inden under pipe og step her, der bør I nok tjekke om points nu er 1 eller 0, før I fortæller, eller før I sætter en lyd. Vi kan lige prøve at sætte den ind selv sammen her. Den anden får I lov til at sætte ind selv. Vi har lyden her. Dyt, siger den.
For at sikre os, at den bliver kaldt på det rigtige tidspunkt, vil jeg lige tjekke, om points er 1. Hvis points er 1, så vil vi gerne afspille lyden point. Vi kan sætte nogle klammer ind rundt om her, så det illustrerer det bedre. Og så trykke afspil. Nu får vi også en lyd, når vi får point. Det kan I ikke høre, men det gør vi. Bum. Så er det simpelthen færdigt, det her spil. I må have held og lykke med det. Og så må I se med næste gang.